Yeah. Banal. Yes. Med 10 ting, som piger hader ved drenge. Skal du rigtig ud af? Banal. Hvad? Stop med. Du står iblandt en flok rocker, så er det ikke der, du lige rækker hånden op og siger, fuck din mor. Så skal hun vise med sin bryster. Yes, fuck din mor. Ja, I skal prøve at forestille jer kuglerne, det er to bryster. Ej, Musha, jeg har lige købt den her mega flot trøje. Hvad synes du? Fuck din mor. Bryster.